Altså, jeg tror, at den tillægspakke kan de kigge i vejviseren efter, fordi der er ikke nogen, der har interesse i, at det her Christian Thulesen Dahl jo også været ude og sige, en forudsætning for at få en tillægspakke er, at Eva Kjær Hansen bliver siddende som, som minister. Når hun så ikke bliver siddende som minister, så tror jeg ikke, man får lavet en, øh, en tillægspakke øh, blandt de, øh, de borgerlige øh, partier. Det synes mm. jeg er svært at forestille sig. Også hele billedet af, at man i tillæg til, at konservative med meget græsk kritik fra de andre borgerlige partier og med ekstremt hårdt pres fra statsministeren, skulle få en belønning eller en medalje i form af noget politik, de, kunne, de også kunne gå og bryste sig af efter at have stillet et mistillidsvotum til en minister. Det, det er svært at forestille sig.